Hej, hvad så? Vi er til nyt. Som I kan se, så er der ikke noget med explicit eller noget som helst over. Nej, det er fordi vi bruger PS. Og det er noget nyt. Kan du ikke mærke, hvordan det ikke tager lige så meget? Jo, det kan jeg faktisk godt. Det er helt ekstremt, og Jesper, du får en ordentlig røvfuld. Luk røv. Så pæk. Do you know to do with that big fat bird? Wiggle, wiggle, wiggle. Nej, altså hvis jeg tror vi hacker. Nej, det gør vi ikke. Vi hacker ikke. Jesper? Hvad? Ikke hack, Jesper? Jeg hacker ikke! Luk røv. Fuck dig, mand. Jeg går under dig, seriøst! Jeg kom lige røven på dig, da. Ja, hvad? Åh, fuck. Så får vi allerede en 24, mand. Shit. Nå, skal vi lade race? Ja. Okay, så skal jeg nok lige være under mod dig. Okay. Det skal ikke være politiræs. Det skal være politiræs. Nej. Jo. Nej, det skal være et sprint. Nej. Jo. Ja. Prøv lige vente, jeg skal luse på noget. Stadig. Og så er Jesper en faggot igen. Skal vi ikke streame bagefter? Kan vi ikke, for jeg skal lukke ned klokken 1. Hvad er klokken? Den er... snart halv. Halv hvad? Halv 12? Halv 1. Hold da kæft, allerede, mand. Nej. Shit. Nej, det skulle du ikke halv... Nej, det er halv 12. Ja, det er god. Ja, Er du klar, eller hvad? Skal lige invite mig igen? Er du klar, eller din bøsse? Nej, ikke et bøsse. Jeg skal Private se. match. Lige safe house. Jeg skal lige have sådan en lille forbedring på min bil. Nå, jeg ser her. Jeg har sgu nogle gode ting her allerede nu jo. Do you know to do with the big fat bird? Wiggle, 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 wiggle. Okay, den var bare. Og så er du hjemme som en heliumbøsse igen. Jeg skulle ikke lade være. Jesper, prøv lige at stifte din bøsse, mand. Do you know with the big fat butt? Gør du? Nej. That's it, ikke? Fuck, men den gik for lort nu. Den bare piu piu. Hallo Jesper, kom nu og save din bøsse. Du er klam. Kom nu snakke med muslim med. Hvad, er du klar eller hvad? Og altså, hvis I sidder og spiser morgenmad lige nu, så tror jeg ikke, I vil gerne have det. Hvad er det lige kom op med mig? Der kom noget slim op. Ja, der kom noget morgenmadsline op. Kan du? Der kom noget æg med op. Jeg har ikke fået æg så meget med. Hallo Jesper, prøv at se den bil jeg har taget. Oh, god damn it. I'm gonna cry for you. Why do you gonna cry? Can we make some one more lap til? Jo, hvis du har dem på dig. Nej. Nej, jeg er jo... Do you know to do with the big fat bird? Du bandet from playing the game. Ja, det er fucking lort. Jeg ved ikke hvorfor. Bare fordi mig og Chris, vi har spillet som et team-escape, og så fucking røg vi ud. Alle sammen. Wow, jeg kan da vide hvorfor! Chris Du er her. lidt langsom. Luk røv. Jeg er lige bagved dig. Ikke meget længere. Boost, speed! No, fucking run that shit. Ikke meget fart på det, det er dumt. No. Fuck, jeg er lige Du bag. var for langsom at sætte det til. Luk røv. Du kørte det lige, var lige en bil, der kørte ind. Nej, det var sgu dig. Det var ikke en bil, der kørte ind i mig. Det var sgu da med mig! Det var ikke med mig. Ind i dig! What? Det er hack. Ej. Og det værste er, at man bare ikke skal se på min skærm, at jeg ikke hacker, Jesper. Ja. Så du er på skider nu. Hvorfor? Fordi du siger, at jeg hacker.
Det er kun en hacker, der siger, man hacker. En, der ringer til mig. Jeg ved ikke, om det er sikkert Rasmus. Han tager Peter. Er det Rasmus? Det er Woof. Satan! Ej, lad mig med køn. Det der var... 34. Hold stille. Hold stille. Yes, hold stille. Nej. Fuck dig, hold stille. Rasmus, han ringer til Leon. Rasmus, jeg skal nok komme ind lige om lidt. Ja. Er det fedt? Undskyld, jeg ikke tog den før. Jeg var lige nede og spise morgenmad. Christian skal så lige optage lige nu, bare lige så du ved det. Ja, ja. Og Rasmus er også en, der er med i Mr. Falk. Sig hej til YouTube. Ja, og Rasmus Hej, er hej. så er altså også med i Mr. Falk på en Og lige til, I ved det. Ja, ja, og der vil komme noget i Counter-Strike Go snart fra mig og Jesper side. Skal vi streame det lige nu, mand? Hva? Nå, okay, så min video, den er bare ikke noget mere, eller hvad? Jo, men du skal jo lige ned og se porno. Nej, jeg skal se Fast and Furious 7. Ja, det er derfor. Ja, Holding. ja. Og så kan mig og Jesper begynde at streame det. Japs. Du kan bare se med, Fordi mig. du kan bare se med i bilen, jo. Kan jeg ikke, for jeg har ikke noget net i bilen. Hvad fuck? Du kan bare se med ind i beefen, du. Det kommer sikkert på storskærmen. Det tænker jeg også lidt. Hvorfor får jeg bilerne i fjeset, når det er dig, der har magneten? Så... Fuck, jeg kører noget hurtigt, man. Hallo Chris, jeg er blevet bandet igen. Det ved jeg godt. Jeg er så syg til at blive bandet på Need for Speed, var. Og fordi vi er så gode. Er I forbi? Det er fordi, at alle reporter os bare. Mhm. Hey Jesper, har du fået skins til Counter-Strike Go igen? Nej. Pis. Vi må skaffe nogen på streamen. Ja, det regner også med, at vi gør. Så må folkene, der ser med, de må donere nogle våben til os. Altså, det skal ikke være gode. Fordi at Jesper, han er desværre blevet hacket af... Jesper er desværre blevet hacket af en russer, så... Alle stod på Russi, de tænker kun på øl og damer. Det gør det faktisk. De tænker kun på damer. De er slut, ja. Kom med for det! Planting the bomb. Spiller du competitive? Ej, jeg spiller bare lidt bots, indtil du kommer. Nå, ja. Hallo, jeg fik alle. Så skal vi ses? Tak Eller for hvad? lort. Jamen, eller hvad, skal du logge nu, eller? Nej, jeg skal ikke logge nu. Klokken er kun 11:30. Men Rasmus, jeg vil gerne spille counter. Hvornår skulle han logge? Klokken 1. Men Chris, det er så irriterende, at du er her lige nu. Fuck, det lød ondt. Men Chris? Nej. Kan vi snakkes ud i morgen? Nej. Nej, kom nu på igen bagefter, du kommer hjem. Måske, men jeg ved aldrig. Okay, men kan vi ikke bare ses der så? Nej. Okay. Vi ses, Chris.